Yo, MCU the cake. Element booty beat. Yo, når jeg ude at skøjte, begynder alle piger at fløjte. Oh my, you stand filled mine børn. Nej, killing, jeg skal ikke have nogen børn. Og jeg går i skolen, ud og flække gardos og ryge syv. Det er noget, jeg kan lide. Undskyld, men jeg kan også lide din pi. Men jeg kan ikke så mange decimaler i pi. Jeg kan sige 3,14. Det giver en nære. Hov, jeg sagde en ord. Jeg har en ven, der hedder Hannibal. Hannibal, du er bare så lækker. Hannibal, du er bare så lækker. Oh, ja. Yeah. Vi er de seje, vi er de bedste, vi har været længe. Du kan se det på vores tøj og på vores mange penge. Vi er altid frisk som en anik. Ej, undskyld. Tilbage til sangen. Jeg kan lide at spille bordtennis i gården. Det er faktisk rigtig sjovt. Med mindre at Anik kan komme og smashe mig ud. Anikovic. Ibrahimovic er min far. Ej, det er for sjovt. Jeg har ikke en far. Jo. Hvid prins. Rød prins. Fuck det der LDD af svans. Ryger kun det gode. Jeg hedder ikke Tove. Nej. Jeg går i 9. GA. Det lærer jeg ikke rigtig noget af. Jeg bruger ikke så meget tid i skolen. Jeg bruger meget tid på staden. Staden er mit andet hjem. Mit hjem er mit første hjem. Men når jeg kommer hjem til en gis, der får den op i ens fis. Kan du give mig en langt op i mit fis, Marius Darm? Please. Tro mig, det siger de altid. Wow. Ses.